Hej Gustav, må jeg få et råd til at imponere min kæreste? Jeg tror ikke, hun kan lide mig mere. Piger, er du en rotter? Joke, det er de ikke. Det er bare ikke altid, de forstår os, drenge. Tobias, du spørger for et råd til at imponere din kæreste. Det er at fokusere på dig selv. Gør noget fedt for dig selv. Få dig til at shine. Sebastian her fulgte rådet og købte et armbånd. Ah, okay, det er sellout. Men Tobias, det er rådet. Få dig selv til at shine. Fokuser på dig selv. Damerne, de kommer. Har jeg hørt? Jeg ved,